Velkommen til Operation Å. Mit navn er Carsten J. I aften afslører vi frække scener i Anders Sands historie i Operation Å. Vi har inviteret Ellen Andersine Husagaard i studiet. Hun kommer her. Velkommen, Ellen. Tak. Hvad er historien bag Anders Sand? Kan du fortælle os noget om det? Ja, det kan jeg jo sådan set godt på min side. Delen, som kun består af den svenske og den danske. Fordi jeg er jo kun chef for den svenske og den danske udgave af det her Anders Sand. Og jeg kan kun lægge navn til den svenske og den danske foto og billeder og historie og handling der. Jeg kan ikke med nogen af de andre, det vil jeg ikke lægge navn til, og det vil jeg ikke indlade mig på. Og det er jo Disney, der har opfundet det, så jeg kan ikke rigtig sige, hvor det kommer fra. Men vi er enige om, at det er en børnetegneserie, ikke også? Jo, det er beregnet til børn, men voksne kan godt lide at sidde og hygge og læse det sammen med deres børn foran kaminen derhjemme. Det, der har været, er nogle erotiske billeder, som ikke burde være der. Nå, det kender jeg ikke noget til. Jeg har ikke set nogen erotiske billeder. Der har været nogle, nu ved jeg ikke, om der er nogen i vores eksempler, vi har fået her fra redaktionen, men som vi ser her på billedet, a.k.a. altså han har ikke bukser på. Nej. Det er ikke godt nok. Nul niks. Men man kan jo se på den anden side, at han viser jo heller ikke noget. Han viser jo ikke nogen kønsdel, vel? Det gør han jo aldrig. Jeg ved aldrig, hvad han skjuler under fjerne. Sådan, nej. Men hvem er så ansvarlig for de billeder her, og hvorfor er de udgivet? Jamen altså, jeg vil sige, Danmark og Sverige, min afdeling, kan ikke rigtig indlade os på at svare på det. Fordi at det er jo ikke os, der har opfundet Anders Sand. Men det er jer, der har trykt dem i dansk, så I må I vel også gennemgå dem, inden de kommer på markedet. Jo, men Anders Sand ser jo altid sådan ud. Han har aldrig bukser på. Nej, det har han ikke. Men det får altså stadig erotiske billeder, og det er jo kun en af de småserier. Der har været nogen, hvor Anders Sand og Minnie Mouse for eksempel, eller Andersine, har ligget oven på hinanden, og det har virket som om de havde samleje. Nå, jamen, det er beklageligt. Er det noget, I retter op på? Jamen, det vil jeg da straks føre videre til ledelsen. Som så er selv. Ja, jeg er chefen, men vi har en ledelse, der ligesom bestemmer. Jeg kan jo ikke bestemme alt. Men det vil jeg føre videre til, også til dem, der står for tegningerne. Selvfølgelig. Så skal jeg spørge til sidst, hvordan kunne det her ske? At sådan nogle pornobilleder kommer i Anders Sand? Det kunne ske ved, at ja, det kunne ske. Ja! Ved du hvad, Ellen? Jeg tror ikke, vi får meget mere ud af det her krydsforhør. Du skal have 1000 tak, fordi du kom her. Selv tak! Farvel igen. Farvel. Det var så Ellen Hågaard og Carsten J. Det var alt for Operation Å i denne omgang. Spændende! Nervepirrende! Helt ind i hjertet rammer det børn. Det er Anders Sand. Disney, vi snakker om. Det var alt, hvad vi havde for denne gang. Mit navn er Carsten J. Og vi skal se mere om begrebet om sminkedukker næste gang. Tak for i aften.